der gør de bedste handler og sælger fundene videre med størst fortjeneste, vinder konkurrencen. Og begge hold finder masser af gode ting på markedet i Odense. 4,75, det er... Okay. Fyn er fandme fin også. Kan vi så få babsen med? På 300, ja, den får I med på 300. Kan vi sige 2 for en 50'er? Den koster en 10'er. Værsgo. Kan vi få den for en 20'er? Ja. Det er debutdrengene, der er i gang. Det glæder bare med 100, mand. Skal vi ikke bare gøre det? 350, og så gjorde jeg ikke en krone længere. Vil du sige 1,5 kroner? Vi siger 125. Det er okay. Begge hold har kun få penge tilbage, og de sidste varer skal handles. Hvad koster de her? Der køber kroner stykket. Det er gamle tændsoldater. Ja. Jeg synes egentlig ikke, de er for dyre. Vi har bare ikke så mange penge tilbage. Og vi vil gerne... 100 kroner for det hele. Vi vil gerne... For det hele? Ja. De kan stå. Jamen, det er fund, for I er rigtig kære at købe dem tilbage. Gør du det? Kom, vi vil skrive noget. Ja. Er det ikke det, vi gør? Jo, jo. Det vil vi gerne. Det var det. Ja. Så brugte vi alle pengene. Bum. Piece of cake, altså. Ja, ja. Det her, det er en Arne Jacobsen-lampe. Og de har virkelig vanvittet rigtig, rigtig mange steder. Så jeg tænker, at en lampe, som mange danskere egentlig har set masser af gange, men egentlig måske ikke rigtig helt kender designeren på, ikke? Hvad var det, du ville have for op? 500 kroner stykket. Og det koster 20.355 kroner. Vi har 725 kroner. Ja. Ja, det er noget lort. Ja, for at sige det på godt. Ja, det er det, jeg mener, ja. Du kan få en af kanderne og den der og en lampe for de der 725. Det er rigtig, rigtig fint. Vi er meget tilfreds med den ene lampe der. Det skal du vide. Jamen, det er godt. Du vil have selv, hvor fint du vil have. Pengene er brugt op for begge hold. Altså, Benny, er du med? Jeg får med Egon. Kom. Inden det hele skal sælges videre igen med størst mulig fortjeneste, får holdene lov til at se hinandens fund. Vi har kørt fuldstændig hat og briller lidt, men sjove ting, synes jeg. Jeg skal hjem på værkstedet og hygge lidt. Og der skal nok komme nogle fine ting ud af det her.